Så, velkommen til. Det er, ja, jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve at spille Doom 1 igennem en gang. Så det vil jeg tage mig til nu. Jeg har spillet Doom 1 rigtig meget, lige siden jeg var rigtig lille, og jeg har lige kørt det på Steam, og det er også derfor, jeg ved ikke, om jeg kunne i de gamle. Det har jeg gjort aldrig, men jeg styrer på musen. Og så WASD, selvfølgelig. Og jeg kender mange af de her ting. Jeg har nørdet rigtig, rigtig meget. Jeg har taget difficulty på Atlantic, hedder det. ID packet. Men til det går der meget godt. Det første bane lå lige lidt hurtigt igennem. Altså, ja, som jeg havde sagt, jeg har hørt med Blendy, så jeg må se, hvor meget det gør. Nu har jeg også spillet spil, før jeg ved sådan dem fleste af dem. Jeg prøver altid at få 100% kills, men altså, hvis det gælder så gør, så gør det ikke. Hvis I ikke allerede kender den. Og en der. Nu skal jeg gøre det. Jeg har fuld armor. Ja. Det er et gammelt kugle, jeg tager her. I Doom, det er sådan, man kan stå og vente på mig. Jeg ved ikke. Jagtriflen, den er sådan, den er kraftigere. Chaingun, det er bare pistolskud. Altså, mange af dem. Så er der bare den Oh!
Tak. Nå, vi har det røde, vi skal bruge et... igen, åbenbart. Jeg ved, om vi skal bruge noget. Fuck, det er lang tid, jeg spiller det her. Så skyde på den. Ja, ja. Faktisk nemmere, jeg troede. Nå, men det er meget nemmere med hjemme gang mere. Det savner man ikke meget med min dune. Vi har kun sigt nedad en gang imellem. Om det så bare var ligesom lige... Nukem, hvor at der bare kunne trykke på en tast, så sigt ned af. Her der kan man overhovedet ikke sigt ned af. Det er altså... ...rettet sigt på. Nå, to bane. Hvor langt er det? 100 kills. 5 minutter. Okay, 5 minutter. Den anden, den har kun taget halvdelen, så vi er nok om. Men ja... Ja, det er fint nok. Vi tager en bane mere, så kan vi nok kalde det fat om det. Eller to. Vi må se, hvor hurtigt det går. Den er hurtig. Mellemtiden. Fik dem alle sammen? Jeg tror sgu jeg gør. Det er meget sjældent, jeg har haft fået den sidste der.
Ej, hvad laver jeg? Bitches. Det var ikke så tæt på den stående.
Men nu se, skal vi her i børsting. Det er ikke altid lige til at finde rundt i dem. Okay, det er det main hall. Kan vi kalde den her? Herinde har vi så længere ned her. Skal vi herinde først? Afsnit af Doom 1 tilbagevendende med Hara her, og jeg håber, jeg kan få lov til at se jer i næste video. Gør det. Hej, ja.